Goddag alle sammen. Velkommen tilbage til Dark Souls. Ja, i sidste episode klarer vi jo der Dragonslayer Armor. En utrolig epic kamp, hvis jeg skal være det. Så jeg synes, det var fedt. Jeg må også lige undskylde, det ser ud til os. Oh shit, at kampen at, var lidt... frames er droppet lidt i videoen, fik jeg videre af en kommentar. Det er jeg lidt ked af at høre selvfølgelig. Så jeg prøver at være forsigtig, men jeg kan desværre ikke altid gøre for det. Så. Men jeg kunne tænke mig på at gå den her vej her i startområdet, lige når vi klarede danseren, som I kan se herover, så kommer vi op herhen, lige herover, hvor vi klarede danseren, og så gik jeg den der vej der. Men jeg fik jo tænkt set at vide, at der er også den her vej her, som jeg næsten må væk glemme, så jeg tænkte på, at jeg vil lige gå den her vej her, inden jeg går for langt. Plus, jeg kunne godt tænke mig at prøve at se, om jeg kan kontrollere ham her. Hello! Kan du være min? Det er løgn. Det er så ulækkert, at jeg bare kan gå hen. Og så kan jeg bare backstab ham. What? That's disgusting. Og han gør stadig ingenting, så jeg kan bare backstab ham igen. Der er hell. Jeg føler, det her det er så snyd. Wow. Sådan en nasty ability stadigvæk. Men ved jeg er et level for min intelligence, så kan jeg bruge Bed of Chaos Flame, som jeg er utrolig interesseret i at prøve. If you only had a friend, yep. Hmm, så det er en elevator her. Han gemte sig på. Okay, lad os prøve at gå ned og kigge. Nu spændende, hvad der er hernede her. Altid er det gået godt, vil jeg sige. Går et stykke ned, ser det ud til. Åh nej. Åh, skønt. Vi skal kæmpe lidt med det her Man of Puss her hernede. Jeg er ikke en stor fan af dem. Jeg kunne egentlig prøve at se, om jeg kan kontrollere dem, men... det tror jeg ikke, jeg kan. Wow, look at this guy. Wow. Damn. Au. Død. Og så gift selvfølgelig. Som jeg ikke har noget mod lige nu, men jeg kan hurtigt tage den der. Oh, wow. Damn. Tough bar. Åh, det er ikke poison. Det er toxic. God damn it. Så må de ikke være slemme nok i forvejen. Sådan der. Puh, ja. Jesus Christ. Giv mig liv. Okay, jeg bryder mig ikke om dem. Jeg føler, de bliver stærkere og stærkere. Okay, hvad har vi her? Lad os prøve at tage kat. Au. Wow, han ramte mig faktisk. God damn it. Og nær. Kom så. Jeg må... Au. Woo! Woo! Kom så. Hit me. Hit me! Hit me, bastard! Au. Oh god. Oh. Så er det en stor bastard. Det fortrød du at gøre den der ting, kammerat. Jeg ventede faktisk bare på, at du gør det næsten. Okay. Skal jeg... Så er de her... Sneglerne nede på den. Sådan der. Hvad har I hernede? Claws? Shadow, nice. Black Fireball. Selvfølgelig er der giftområde her. Fantastisk. Åh god, der er flere af de her. Hmm.
Området her virker ikke til at have et navn. Okay, så der. Vi skal helst passe på, at ikke bruge for mange. Der er noget heroppe. Så lige snart du er på det her. Hvordan kan man... Der er også noget der, ser du til. Jeg skal nok lige passe på lidt. Forbandet toxet område. Wow, jeg synes godt nok, jeg hørte dig. Sådan der. Okay, lad os bare gå hen og tage den her. Oh god. Jeg var lidt for tæt på. Jesus. Damn. Jeg kan ikke bruge en til. Det er alt for meget livet mist. Okay, kammerat. Kan du komme herhen? Jeg gider ikke være i det der giftområde, tak. Sådan der. Væk. Wow. Okay. Og... Sådan der. Vi har en fordel af, at de ikke kan lide ild. Okay. Bare lige... Jeg gætter på et tilløb, og så... Hop! Okay, det virkede ikke. Prøv lige en sidste gang. Nope, det virker ikke. Okay. Prøv mig ikke om det her område er reddet. Heller ikke jer, selvfølgelig. Sådan her. Okay, videre med det. Der er en til derhen. Hvad er det her for et område? Kan jeg komme derned uden at... Der er crystal nice. Er du i live? Yep, det er du. Ikke længere selvfølgelig. Okay. Interessant område. Så til vi er i de lavere... del af slottet, tydeligvis. Hvad er det her? Vent. Jeg kan høre en miracle. Der så blandet. Nice. Der var stær. Og der. Hello. Goodbye. Der er også den vej der. Men lad os prøve at gå op her først og kigge. Der er knights. Flere knights og... En miracle deroppe leder til. Så er det sådan en lille have herude nede. Og man kan ikke komme op der, okay. Jeg kan godt tænke mig at prøve at se, hvad der er den vej der. Au. Oh god. You're no joke, kammerat. Virkelig, det er i. Jesus Christ, man. Vent. Er vi tilbage? Det kan jeg ikke forstå, fordi det var ikke den her vej, jeg kom fra. Men lige se, hvor den her fører hen, bare for at være sikker. Og så går jeg ned, selvfølgelig. What? Vi er i et andet område. Og vi er dernede. Bare lige for at se, hvor det her fører hen. Er det sted, jeg har været? Okay, der er fyldt med assassins her, ser det ud til. Jeg hader dem der. Irriterende. Jeg
Endnu en af de her miracle. Åh, nej, er der en knight heroppe også? Der er bare de her. Åh, nej. Jeg vidste, der var en bag mig. Dø. Åh. Oh. Og det er længere op, den er. Oh, what the hell? Nå, det er jer der. Godt nok smidt. Nej, drop det der. Puha. Tak. Shortcut. Åh, er det den dør, jeg så, der var låst før? Lad os se. Det er det. Godt, så looper vi. Det kan jeg lide. Jeg går lige tilbage til bonfire, og så går vi ned igen. Sådan der. Nu skal jeg bare lige huske, at fjenderne ting til at spawne igen, så jeg skal nok lige være klar til det. Oh, Consume King's Garden. Det er jo det, jeg ikke får læst før. Okay, lad mig bare komme herop. Der er Consume King. Jeg synes, jeg har hørt det et sted. Okay. Åh, god, jeg kan ikke komme derop, ser det ud til. That's annoying. Jeg er faktisk nysgerrig. Kan du give mig boosten, kammerat? Du er min nu. Godt. Lad os tage... lad os prøve. Du er også min nu. Okay, jeg skal holde ikke ret længe, men jeg vil lige prøve. Så har vi dig. Oh, nice. Og du er desværre også nødt til at gøre, kammerat. Den holdt ikke på dænge. Au. Jeg fik en ring. Oh, damn. Oh, shit. Jeg kan ikke komme op til ham, sit ud til. Fair nok. Lad os lige prøve at hoppe herind først, så er vi i sikkerhed. Så der. Og så lad os lige tjekke ringen. Bare lidt hurtigt. Der. Det var... Den her var det ikke? Eller var det magic? Nej. Jeg er sikker på, at det var magicen. Increase magic damage absorption. Så jeg kan tage mere magic damage. Kunne være nyttigt, faktisk. I visse situationer. Fatter. Okay. Fair nok. Nu tager man lige så let noget liv. What the hell? Hvad er det for nogle uhyggelige lyde? Visit of Tears. Try lightning. I don't have lightning. Det lyder faktisk meget trist alligevel, den lyd. Sådan en bosskamp formoder jeg. Okay, hvorfor ikke? Lad os se, hvad der er herinde.
Okay. Så og siger jeg også, der consume king. Hvor er det en baby, jeg kan høre? Oh god! Du er stor, og du har mig i liv. Oh god! Og dragon hybrid ser det ud til. Dear little Ocelot, where have you gone? Are you hiding from me? Come out. Oh, come out. Don't be afraid. You were born a child of dragons. What could you possibly fear? Now, now, show yourself, Ocelot. My dear little Ocelot. What the hell? Oh, damn. Er det en baby, han holder der? Jeg kan høre den tydeligvis. Oh god, du har et meget højt svingangreb. Okay. Nej, mis. Oh. Jesus. Kan jeg spørge, om han taler? Er du? What the? Oh my god! Oh, han blev sur! What the? Oh! Oh god, du mener mig om Seath? Jesus! Okay, jeg skal tjolle frem. Au. Okay, hans damage rampede op, og han blev sur. Fuck, man, okay. Bare du kan... Okay, han kan også spritte fire. Ja, det er meget sift, det der. Au. Okay. Hans charge... Der. Oh, wow. Han kan også flyve. Selvfølgelig kan han flyve. Oh. Oh, damn. Det er en charge move der. Og han også curse. Damn. Okay. Damn. Også. Okay. Også lot. Det var en meget fed kamp, der er ingen tvivl. Den her fase her er noget mere simpel i forhold til den sidste fase. Jesus. Yep, der er helt klart en baby, jeg kan høre. Helt klart, når han bliver sur. Det er der, man skal passe på, fordi damn. Ah, dear little Ocelot. Huh. Where have you gone? Are you hiding from me? Come out. Come out. Don't be afraid. You were born a child of dragons. Damn. What could you possibly fear? Now, now, show yourself, Ocelot. My dear little Ocelot. Okay. Oh god, man. Han er en af de mere snakkende bosser, må jeg sige, jeg har mødt. Dammit, han går væk. God, jeg bruger mig ikke om at høre en baby, der græder. Holder han en legit baby? Så bare ikke ud til det andet. Men jeg kan høre den. Oh god. Au. Damn. Kammerat, du... Oh god, jeg har virkelig brug for den ember lige før. Men jeg vil ikke. Au. Hvorfor mange Estes? Han slår virkelig hårdt. Whoop. Sådan der.
Oh, nej. Og nu er han sur. Oh god, det er spin move der. Ja, tæm, giv mig selv noget liv, for han kan... Okay, det er ikke så lang range, godt. Damn, jeg kan stadig høre babyen. Jesus. Nej, han fik mig. Bliv nu. Han spænder. Okay, det var tæt på. Damn, som en vilddyr han er der. Damn it. Au, jeg havde ingen stamina der. Au, han ramte mig satan. Liv. Oh god, du er en svær kamp også. For os er du. Kan han brøle, eller har jeg en åbning? Au, ja, men han charger lige efter. Jeg har for mange Estes. Damn it. Oh god, han chargede der. Nej, jeg var ikke klar. Jeg er klar til en ember, hvis jeg får brug for den. Au. Som jeg muligvis får brug for. Der. Oh my god, mit hjert banker. Får jeg ham? Gift. Oh my god, man. Soul of the Consumed. Står der over. Cyrus. Wow, man. Fed kamp. Men damn, der var mig i den kamp. Oh my god. Jesus. Igen? Oh wow, over 100.000 souls, hold op. Stop, jeg kan ikke håndtere det. Damn, der var mig i den kamp. Oh god, hej. Der vil jeg kæmpe med. Okay, vi lige hurtigt påpege. Den kamp var fed. Og han var nok den boss, der snakkede mest i hele kampen. Men damn. Jeg havde hørt lidt lore bag nogle ting, at der consume king. Men hvem var han ikke? Var det ikke navnet på kongen i Lothric? En gang, jeg hørte noget om. Det må jeg lige tjekke op på. Interessant. Også med det der med, at han kvalte af hans barn Ocelot, så du ud til, men der var ingenting at se. Så spørgsmålet om han var synlig eller ej. Nu kan jeg ikke høre ham godt nok længere. Oh my god, det er en kamp. Havde ingen Estus eller noget. Damn. Okay, det var fantastisk. Hvad har vi så her? Lad os gå videre. Hvis der er secret path, by the way. Og så sidder en fyr ned også.
Wow. Hvor er vi? Wow, er det her skattekammer eller en gravsted? What the hell? Okay. Hvor er der nogle døde fjender, formod? Men nej, er de døde? Jeg må sikkert tænke at takke dem, bare for sikker. Er de her døde? Men pokker er de der? Jeg kan høre nu. Der er mange, der er døde her. Hej. Wow, langt hoved du har der. Du er heldigvis ikke så vanskelig. Men der er mange, der er døde her. Det bryder jeg mig ikke om. Hvorfor er det, han beskyttet herinde? Wow. Jeg kan allerede godt lide det her rum. Damn. It's a night. Path of the Dragons. Og så sidder han på den måde. Fair nok. Nice, at jeg får endnu en ny måde, jeg kan stå på. Hvorfor lige den her? Vent. Det fik et hint faktisk, at den her kunne være utrolig hjælpsom i et område. Jeg ved allerede, hvad jeg kan bruge den her til nu. Jeg kom lige i tanke om det. Så fint nok, nu har jeg den. Godt, så ved jeg, hvad jeg kan gøre med den nu. Jeg havde lige kommet i tanke af en kammerat, fortalte mig lidt om det. Er det en mimik? Men det er ikke en mimik. Chain er ikke... Hvad er der her i så? Drengen sker nice. Passende. Men også damen. Der kunne tyde omkring så meget sige faktisk ud, både med crystal breath og det hele. Fedt rum. Der var de to ting. Jeg takker stadigvæk. Okay. Nok spekulering med det her. Jeg går tilbage til Firelink, og så får jeg mit level, så jeg kan få min spell. Hallo, Firekeeper. Welcome home. I should speak tak for det. Lad mig få de levels, jeg vil have. Godt. True Intelligence. Jeg har nok, kan jeg se, til nogle mere, men skulle jeg gemme dem? Der er nogle armer, jeg godt vil have også. Queen? 25 lyder rart i Endurance, faktisk. Det gør, at min stam, der kommer herop. Det er ikke, fordi det er så nødvendigt, men det kunne være rart bare at have den derop. Så er det sådan en dejlig fin tal ned. Lad os gøre det. Sådan der. Farewell, Ashen One. Tak. Og så vil jeg lige over og snakke med... Hvor er du henne? Derhenne. Fordi... Drengslager, armor og fik jo tænkt sig hans soul, så jeg vil godt se hans våben. Det havde jeg ikke lige tjekket. Aha, så... Lad os høre. Crystal Breath of the... Wow, Intel 150. Kommer aldrig. Der kommer jeg ikke op, tror jeg ikke, foreløbig. Den har jeg fået fat på. Eller andet. Moonlight Greatsword. Okay, det er en ting, om I ved om. Det er en af mine yndlingsvåben, på grund af bare effekten, den har. Og det er en, det er et våben, der kommer om igen i både alle Dark Souls-spillene, men også i Bloodborne. Og det har sådan en cool faktor. Men 62 Intelligence for hvad, det er jeg virkelig ikke den op på. Møg. Men det er helt klart den, jeg går efter. Ja, det er den, jeg vil have. Så nemt er det bare. Jeg har bare ikke nok styrke til det, så. Det er ikke engang, det er ikke det stærkeste våben. Jeg synes bare, det er fedt våben. Der er hans våben. Wow, 40 styrke. Virkelig. Og så kan jeg få hans skjold. Jeg kan nok hellere have hans våben, hvis jeg skal være det. Men jeg kommer ikke til at bruge nogle af delene. Lad os tage hans våben. Og der har vi... Hvad venter vi med jer? Godt. Tak for det. Treat the Firekeep. Treat the Firekeep. Den havde jeg hørt. Okay. Godt. Nå, lad os lige prøve den der spell, inden vi stopper for nu.
fedt. Lige hurtigt så popper jeg nødt til at putte en ring på, for så jeg havde et ekstra slot, for det krævede 2 slots, så det når jeg nok ned til, at I husk. Jeg kan ikke bruge den uden at ofre en ring, men det vil have flere. Jeg vil bare se den. Så der er ikke nogen NPC'er herovre, vel? Nope. Bare lige prøve at se. Oh, wow. Okay, der er power bagved. Oh, what the hell? Look at this. Jeg har ikke mere mana. What? Jeg kan kun skyde 2 gange? Oh, god. Okay, spillet er fed, men jeg kommer nok ikke til at bruge den, når den kan så meget konsum. Jeg regnede med, at jeg kunne mindst skyde den 3-4 gange. Jeg skal have noget mere mana-flads, så. Det bliver et problem. Fair nok. Inden jeg stopper, jeg tager lige en NPC-runde for at se, om nogen har noget at sige, og så stopper jeg for nu. Hedder du noget? What happened to Grey Rat anyhow? Du hedder noget. I haven't seen him at all lately. But if you know where he scurried off to, be sure and tell me. But I need to stock up, and if he's gone and croaked, he'll have left a gold mine. Tell him. Det er rigtigt. Jeg så godt, at han var væk. Han så ud til at være god venner med ham. Off to Lothric, the castle of no return. That old thief's lost it if he thinks he has a chance in there. Det lyder slemt, ja. It's not like he's new to this game. What's got into him? That old thief. He's really lost it this time. Okay. That old thief. He's really lost it this time. Oh wow, han er faktisk bekymret legit. Damn. Det er sjældent, jeg hører den. That old thing. Okay. Wow, det var interessant. Jeg kunne sådan snakke med... Der var ikke rigtig nogen af de andre, der havde en masse at sige. Så det var sådan... Okay. Det var fedt. Fedt nok. Jeg fik egentlig ikke snakket om Firekeeper. Har noget at sige, inden jeg stopper? Lad os lige høre. Welcome home, speak. Ja, bare lige høre, om du har noget at sige. Ashen One, may I pose thee a question? Ja. Has the little Lord Ludlath spoken to thee of any curious matters? I sense that he possesseth some knowledge of a thing once most precious or most terrible, now lost to the Firekeepers. Ooh. Pray tell, is it a matter of which I should be apprised? Det var interessant. Har du mere? Ashen One, may I pose thee? Has the little Lord Ludlath's pass of ring? Farewell, Ashen. Okay, det... Wow, nu trækker tiden lige pludselig lidt mere, fordi det var sådan... Damn, okay, lige typisk de sidste, jeg snakker med, har noget at sige. Det var dig, der... Det er lov for os. Ja, ja. Lad mig lige prøve at høre, om han har noget at sige. Aha, da. So. Ah, most illustrious Lord Seeker. Or should I say, Lord Slayer? Fine kindling for the thrones, is it not? Each soul truly worthy of lordship. And all slain by thy hand to bind them to their thrones, even in death. Oh, I have no qualms. For as we are to our thrones, thou art to thy duty. In fact, methinks thou'st helped these poor lords along their rightful path. Der var ikke noget, tror jeg. Men lige hør igen. Ah, most it. Okay. Now. Har du noget at skjule? Damn, jeg må lige lytte mere, når han snakker, fordi det kunne være, han har noget hemmeligt at fortælle. Det må jeg finde ud af noget mere her i fremtidige episode. Damn, okay, der sker lige pludselig noget. Damn, okay. Hvad nok? Cool. Spændende episode. Rejsbob. Der kommer det at ske noget, kan jeg se her. Endnu en god kamp. Consume King, damn. Fair nok. Det er interessant, det skal jeg lige finde ud af lidt mere om det der. Wow, okay. Nice. Der sker noget nu, før jeg lige pludselig. Det bliver fandme godt. Jamen, jeg ser frem til, hvad der sker i næste episode. Hvis I kan lide det her, giv et like og en kommentar. Hvis I vil se spille mere af sådan et game som det her, så endelig subscribe, for jeg bliver ved med at spille flere forskellige spil. Og hvis ellers, så ses vi i den næste episode. Kan I have det godt, til vi ses? Rigtig godt. Farvel. Bye.